lav vejen hen til det der... Chris, bare lav broen hen til den der bro. Nej, men det nytter jo ikke noget, hvis de så kommer oppefra. Skåb, du er den eneste på basen. Ja. Har du blok, Savino? Nej, det er derfor, jeg lige løber. Men hvor er Chris, de kommer. Hvor hen til mig, eller hvad? Nej, ikke på den base, vi står på. Beklager, jeg har lige ødelagt broen. Hvad er de? De er den bro, vi er... Eller den øl, vi er på. Oh shit. Er du heldig, han ikke har opdaget dig? Jo, han har. Jeg er så vild med at være alene om på en base. Og skal koncentrere mig med 3 ting på en gang. Chris, bare se om du kan få slå ham væk. Eller slå ham ud. Wow. Han er virkelig en aimbotter. Han er virkelig en aimbot. Men du skal tænke på det gode ved det. Hver gang han rammer forbi, ikke også? Jeg slår ham ud. Hver gang han rammer forbi, ikke også, så får vi jo pil. Okay. Jeg fik ham ned, Chris. Fedt. Det giver -1 med gear, og han livede også gamet. Fucking rage critter. Og snart er vi nået til del 4. Ja, jeg er begyndt. Sig til, hvis de begynder at skyde. Jeg er begyndt med del 4. Okay, jeg siger til, hvis han begynder at skyde. Chris, bare lav den her. Okay, jeg mangler 3 obsidian blok mere. Så er der 2 rundt om. Oh shit, han kommer. Hvilken side? Eller hvor? Chris, nej, ja, jeg fik ham. Han åbner skud. Hold Og hvad? En mere. Rage critter han, eller hvad? Nej, Pisse også. så er der også en inde på broen til midt. En på... Chris, Hvad for en bro? Hvad? Skifter han om bagved, eller hvad? Ja, han skyder efter dig. Jeg mangler 1 obsidian blok. Så er du dobbelt lag. Ja. Og hvad? Han er derovre. Jeg mangler 1 guld. Sådan. Optagelsen er stoppet. Det er min ikke endnu. Min står for en tid siden. Er det ikke part 4, vi er i gang med? Jo. Den var et langt game der. Ja. Sådan der, så er vi tilbage med part 4. Minecraft X-Force part 4. Ja, jeg ser slet ikke noget, når Eller den del 4, begynder. eller... Whatever makes you lose it. Sådan. Opdager du? Mand, vores æg ser sejt ud. Jeg måske opdager du nu. Øj. Hvordan går det? Sådan der, han flygter længere og længere væk. Og hvad, det er også deres ø. Chris, vi har en halvbygget bro derovre fra, hvor vi lige har været. Chris, hold den med midten. Hold den på stolen. Jeg bygger. Jeg holder deres opmærksomhed her. Og hvis det går helt galt, og jeg er ved at dø, også, så kaster jeg bare mit armor, og så kan jeg bare altid komme. Så de holder over ved grøntsund, der De er på vej til at blokke sig over mod gul. Skovrup, er du lige ved siden af gul? Nej, orange. Jeg er over ved orange. Gul er helt nede i den anden ende. Okay. Hvis jeg er blevet set. Nej, og det er jeg heller ikke. Håber ikke, de kommer nedefra. Og jeg er på deres base. Er du seriøst? Jeg er på deres æg. Jeg er på deres æg. Opad. Nej, de hoppede mig. De er ikke opdaget mig. Fedt. Ægget er væk. Woo! Jeg tager kun i hånden, ikke også? Hallo, de kommer hen til os, du. Kommer hen til os. Til vores base? Ja, de er på vej. Jeg døde. Oh shit, Savino, de er på vej over til mig. Chris, de har ikke noget æg. Du skal bare prøve at se, om du kan skubbe dem ud over. Shit. Jeg kigger, jeg kan ikke se noget. Savino, her, jeg har en diamant, så jeg kaster den ned og bygge ind. Hvor er du? Wow, en diamant. Ja, jeg sagde også, at jeg havde en diamant. Er de kommet over til os? Nej.
Skov, jeg har virkelig brug for din hjælp herhjemme. Ja, til hvad? Ja, de er på vej herhen. Ja, jeg kigger også. Kino? Nej, Skov, burde Der du er ikke have skaffet en masse ting her i op? kvart 4. Jeg fik godt nok deres æg ud, men de er på vej på flugt hen til vores æg. Skov, burde du ikke... Burde hvad? Burde du ikke sådan have skaffet fucking mange diamonds? Nej. Shit! Jeg har gjort også... jeg har prøvet at skaffe guld. Sådan, Chris. Sådan. Vi ligger som toppen lige nu. Ja. 3 mere. 3 mere. 3 mere, så er vi ikke nogen enemies. Så er der trukkesuger. Jeg ved ikke, hvordan han gjorde det. Han løb, og så satte han sådan bloks under sig. Og jeg kunne bare slet ikke ramme ham. Hvordan går det indtil videre, så videre? Og hvad, I skal så meget se det fra min vinkel bagefter. Ja. Er der flere, der har jern? Savino, du har Det har de alle sammen, Chris. De alle sammen har jern. Savino, du har været en har de god lige skaffet soldat. noget nyt, eller hvad? Hvad? Har de lige skaffet nyt til ham der, eller hvad? Ja. Og Savino, du har været en rigtig god soldat. Hacking little faggots. Holy. Er det mig, de skriver det til? Eller hvad? Oh ja. Så skriver du hacker. Du skal lave udråbstegn. Udråbstegn først. Læg mærke til, hvad jeg står i chatten nu. No, he's just better than you. Jeg må ikke sige, what the fuck. Der. Og hvis de prøver at bande mig, ikke også, så kan de bare gå ind Der er en a-hole. Der står, de siger, dø i numsehul. Til dig, Savino. Dø i numsehul. Det lyder rigtig rart. Dø i numsehul. Læg mærke til, hvad jeg skriver nu også. He's recording, why would he hack them? Altså, hvis du filmer, hvorfor vil du så hacke? De skyder efter mig, ikke også? Jeg tjener bare fucking mange. Fik du en af dem, Chris? He's recording ass. Baby. Kommer du, Savino? Ja, jeg skal lige have et super... Hvorfor koncentrerer vi os ikke om pink? Hvis de er så nemme, hvorfor udrydder vi dem så ikke bare? De er vi nødt til at fat på grøn. Vi er nødt til at have helt fat i dem, så de ikke kan. Ja, han bliver nødt til at købe pile hele tiden. Ups. Skov, du kan ikke få noget at stave. Undskyld! Undskyld, Chris. Sådan. Undskyld. Du kan stadig ikke få noget at stave. Channelis. Ja, den så jeg ikke. Challenges. Chris, Savino, kan du godt lige rette det? Fuck, hvor er det dumt, sgu. Men vent lige, pink. Det kan jo være, at de er noget at skaffe lige så godt op som grøn. Men de er kun én. Hvorfor siger jeg så de, når det kun er én? Shit, nej, de kommer! Og hvad, han flygter igen. Hvis jeg kommer nu. Den er gang med... Nej, hvordan siger du de for er bare gæt? et smidt. Jeg tror, okay, de prøver at tak. omringe mig. Shit, de prøver at omringe mig. You won't reach. Nej! Build a cross. Okay, de siger... De prøver at få min eneste flugtvej til at være over Chris, til deres hvor er du? Er du ved... hvor er du? Jeg er over ved blå. Blå forrest. Nu er du gået Ja. til den ene side. Mod rød. Nej. Chris, gå hen til midt. Okay, Savino, de er her. Gå hen til midt. Nej, fordi de er gået hen til midt. Savino, de er her. Vores base. De er midt. Blå. Er nogen af jer på blå? Nej. Hvad? Jeg har fundet ham der, den pink. Kold cool. Er du på vej over til vores base?